Min interesse fra teknik stammer faktisk helt tilbage fra min barndom. Min far, han var DJ i sin ungdomsår, så til familiefester, der stod han ofte for at lave musik og opsætning, hvor jeg så elskede at være med ude og hjælpe til. Selvfølgelig var musikken også en del af det, der optog mig, men det, der virkelig interesserede mig, det var faktisk det med at sætte kabler i og hele teknikdelen. Det der med at vide, hvad man har med at gøre, og så kunne for eksempel samle sin egen computer, det var noget af det, jeg synes, der var super fedt. Jeg hedder Lea, jeg er 28 år gammel og arbejder til dagligt som teknisk projektleder på BC. Før det har jeg taget en kandidat i informatik og kommunikation fra Roskilde Universitet. Min vejtruk handler lidt om, at jeg ikke 100% vidste, hvad jeg ville gøre, da jeg skulle vælge studie. Noget jeg dog vidste, var, at det skulle have noget med IT at gøre. Så RUC endte med at være en rigtig god mulighed for mig, for her behøvede jeg ikke vælge mine fag, før jeg havde overstået det første år på bacheloren. Og det der med, at jeg efterfølgende kunne skabe min egen retning, det var noget, jeg kunne bruge. Gennem hele studieforløbet har jeg fået en meget bred forståelse ved IT. Først gennem datalogi, hvor jeg lærte kode, og senere med fag som informatik, hvor man lærer både om IT-arkitektur og user experience. Men det, der var absolut mest interessant for mig, var projektledelsesdelen. Det var klart den, jeg brændte mest for det var her, hvor jeg kunne sætte alle mine kompetencer i spil. Da jeg blev færdiguddannet fra RUC, troede jeg egentlig ikke, man kunne starte som fuldtidsprojektleder direkte fra universitetet. Men da jeg allerede havde været ansat her som studentermedhjælper, mens jeg læste kandidat, ja, så endte det alligevel med, at jeg var den bedste egnede. De IT-systemer, som vores finansielle institutter og banker bruger her i landet, er blandt andet nogle, som vi i BC har lavet. Og mit job som projektleder her på BC er at lede projekter, som fokuserer på udvikling og videre drift af de systemer sammen med mine kunder. Til daglig sidder jeg meget tæt mellem mine kunder og mine IT-folk. Og jeg kan mærke, at den tværfaglighed, jeg har med mig fra RUC, den spiller en stor rolle i løbet af min arbejdsdag. For eksempel sidder jeg jo tit som en lus mellem to negle. Der kan være en udvikler på den ene side og en kunde på den anden. Fælles for dem er, at de er lige frustrerede. Den ene har måske en teknisk udfordring, der udfordrer en tidsplan, og den anden har ingen tid at give af. Det er præcis i sådan nogle situationer, hvor man bliver glad for, at man fik kombineret sin tekniske uddannelse med kommunikation.